Hej Sille, det er mig Tanja, det ved du sikkert godt, men jeg skal sætte en video til dig. Den bliver nok lidt lang, og der er kun gået 15 sekunder, så langt så godt. Og ja, du er rigtig sød, Random. dejlig, du er også meget mere end det, og ting vi har til fælles er nok. Vi kan begge to godt lide pandaer, Vandmeloner. krøllejern, farven pink, over en mascara, Æbler. drenge, touchphones. Men der er også mange ting vi hader, som vi har til fælles. Vi hader pædofile, no makeup, Drama. dårlige hårdage, de dårlige klæder. Ja, jeg tror vist nok det var alt. Ellers havde vi også ret meget, og vi har rigtig meget til fælles. Ja. Og du er så en af mine bedste veninder. Ja. Ja. Glæder jer. Okay. Og jeg elsker dig rigtig højt. Vi går på samme skole. Ja. Nå. Men ellers er du rigtig dejlig, og vi er begge to meget hvide, eller du ved, men du er også lidt brun. Lidt ondt til sagt, men ja. Du har lyst på. Du har farvet det, men man kan ikke se det. Lidt dumt, ikke? 30 kroner, ikke noget værd. Det ved jeg ikke. Vi er begge to en Adidas. Det er over. Vi har mascara på, sikkert. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om du har mascara på, men det kan godt være, du går ud i seng. Eller så er det eftermiddag, og du er hjemme og ikke skal ud, så er du sikkert ikke mascara på. Men altså, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om du sidder og ser den her, men lige nu, det kan godt være, du gør. Det håber jeg i hvert fald. Vi kan begge to godt lide at gøre sådan her. Og så kan vi også godt lide at slå hinanden meget. Og vi kan ikke lide gyserfilm. Okay, det kan du godt, men det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lide ting, der rører min næse. Vi kan godt lide plastik. Det er nogle ben for det. Der er sikkert gået rigtig lang tid, det ved jeg ikke. Jeg klipper filmen så. Ja. Jeg elsker dig rigtig meget, og det betyder rigtig meget, og du har altid penge, rigtig. Okay, jeg ved ikke, jeg er træt af at sige rigtig mange gange. Så. Men jeg elsker dig rigtig
Men ja. Jeg elsker dig rigtig højt. Og jeg nyder at være sammen med dig hvert øjeblik, og jeg fortryder ikke. Jo, jeg fortryder sikkert, hvis jeg gør noget galt, og jeg fortryder sikkert en hel masse. Sikkert. Men jeg havde bare masser. Det vil jeg helst ikke ud i med dig. Fordi hvis jeg samtidig mister dig, så mister jeg jo sådan set min glæde, fordi det er altid dig, som, sådan gør mig glad igen. Det er jeg jo rigtig, rigtig glad for. Men ja, jeg elsker dig rigtig højt. Og det håber jeg, du ved. Vandmeloner. Hilsen mig.